Goddag. Velkommen til igen. Du står stadigvæk, René. Ja, det er bare stort. Ja. Vi skal lave en lille toast battle. Ja. Så jeg tænker, vi kan lave sådan en lille signaturtoast. Det er måske ikke noget, man nogen af os laver hver dag, men... Eller har prøvet før. Eller har prøvet før, men det er fedt at lave toast. Ja, det er det bare. Så det gør vi. Og det er simpelthen så nemt. Det er nemt. Men vi står også her med René Mamme, som er køkkenchef på Substans. Det er sandt. Og ejer også. Også ejer, ja. Og ejer, ja. Eller halvdelen af min hustru ejer den anden halvdelen. Ja, men også laver Hire Cars. Ja, det et gør bilprogram inde på YouTube. Ja, så hvis man har lyst til at se noget dumt med fede biler på dansk, så kan man tjekke det. Fedt. Ja. Og det samme, du laver også noget mad YouTube. Det var egentlig sådan, jeg lærte dig at kende, fordi vi laver sådan lidt i samme duer, som du står og laver her. Ja. Så vi linker til det hele lige nedenunder. Jeg tror lige, jeg starter med at tage et løg, og så laver jeg sådan lidt blød løgagtigt indeni. Og så lidt af det der, nu så jeg, der er de her helt fantastiske chili-saucer. Der er rød habanero og mango habanero. Mango habanero. Og grøn jalapenos. Den der kan jeg skide godt lide, den er ret mild. Han er altså vild med de der. Altså. Ja, hotdog John? Ja, han er men altså mega sej. Det smager godt. Ja, ikke? Der er fart på, hva'? Alligevel. Ja, den kan lidt. Og jeg er ikke så langt endnu. Jeg tænker, at jeg lige vil prøve at stege lidt tomater af. Og lige sådan brænde dem lidt af og stege lidt af væsken ud. Er der knald på? Ja, der er godt nok fart på dem der. Skal vi bruge den samme pande, eller? Ja, det kan du bare gøre. Ja, det er hyggeligt. Så starter jeg løg på den også. Jeg bruger en lille smule af den her grønne jalapeno sauce. Bare lige en my. Og imens du gør det, så tror jeg, vi kører lidt... altså, Dijon kan man bare ikke komme udenom, synes jeg. Nej. Hvad har du så fået tiden til at gå med her under covid? Jamen, jeg har så haft 2 børn i hjemmeskole derhjemme. Rimelig fart på dem. Jeg har 2 drenge, der cykler BMX og sådan noget. Ja, okay. Der er højt energiniveau. Ja. Når det er så sagt, så synes jeg også, det har været... Det var fedt nok, fordi det var noget, jeg aldrig har prøvet før. Det eneste, man kan sige, det var, at vi lukkede Substans ned i april 2019. Ja. For ligesom vi vidste, at vi skulle flytte, og du ved, lige snart, at det ligesom flytteplanerne var gået igennem, så mistede jeg sådan lidt... det ved ikke, så synes jeg... Så jeg godt tænke mig at komme videre. Så lukkede vi Substans et år, hvor jeg egentlig havde sådan et sabbatår. Det fik jeg aldrig i gymnasiet. Nej. Ikke fordi jeg var i gymnasiet, men hvis jeg nu havde været. Og så tog vi ud og rejste med ungerne og var væk i 4 måneder i Asien. Ej, hvor fedt. Det er jo sådan noget, man drømmer om, ikke? Ja, det var virkelig fedt. Vi får lige en lille smule senere på så det her chili estragon. Og så stik det løg. Jeg kører lidt det ramsløg, så er de her tomater, der gerne må blive lidt brændte. Jeg giver den lige en lille smule. Og så tager jeg bare sådan en blanding af det ost, som vi egentlig lavede grilled cheese med os. Man skal altså ikke vende af med osten. Man skal huske på, at der ligger 30% på panden bagefter, ikke? Og den her knas, den er altså super salt, så jeg vil helst ikke putte alt for meget på. Bum! Det var gavdagen. Så er der altså gavder kom til, og en lille smule knas i bunden. Har du nogle store inspirationskilder i dit liv? Til din, har du haft en eller anden vild lærermester, eller er du bare self-made? Nej, det ved jeg ikke. Altså, jeg har arbejdet sammen med mange, som jeg synes har gjort det helt vildt godt. Ja. Og været mega dygtig. Jeg synes, der er mange, der, sådan, der påvirker en sådan hele vejen igennem, ikke? Og
Og efter man sådan bliver selvstændig, og så, altså, hvor man sådan selv skal forestille at være den øverste, eller den, der bestemmer, så er det jo meget, synes jeg, så bliver man meget sådan inspireret, altså både når man går ud og spiser, men også sådan, når man rejser og sådan. Men jeg er ikke så god til, jeg ved, det er sådan meget moderne, det der med, at man sådan har et testkøkken og sådan noget. Jeg er ikke så god til det der. Nej. Det der med sådan at møde op og sige, nu skal vi have en god idé. For mig der er det mere sådan processen. Det er sådan, selvfølgelig. At det kommer... Ja, sådan dagligdagen i køkkenet, og så fik vi lige det her ind, og så prøver vi lige, og så spiser vi noget, og så personalemad mad. Det er mere sådan, det skal være sådan lidt mere flydende for mig. Skinkeost, lidt chilisauce fra John. Så er der lidt brændte tomater og ramsløg. Smager meget godt, hva'? Ej, kæft, det smager godt. Ja, det smager dejligt. Jamen, det minder jo lidt om, det er jo også... Ost og skinke er det samme, der er en lille smule stegte løg og estragon. Og så valgte jeg den der grønne... jalapenos. Og ret frisk i det, synes jeg. Ja. Med estragon. Men fedt, I gad så med. Husk lige at subscribe. I kan tjekke Renés ting ud lige ned i beskrivelsen. Og så må I have det godt.